Nogle gange så er det ikke altid det fedeste at have en øh, nabo på 22 der studerer på øh, på CBS øh, som holder fester. Selvom husordenen hedder til 23 må du spille musik, ikke men altid gør det til klokken 3 om natten. Og, og det der med at man ikke rigtig har en relation inden og man nåede, måske aldrig rigtig i processen at blive ordentlig nabo, Det skaber nogle gange sådan lidt øh, stridigheder måske. Det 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 er det voldsomme ord. ikke, men det skaber jo i hvert fald noget øh, manglende glæde. Vi kan se det nogle gange når vi spørger folk hvorfor flytter I, da nogle gange er det jo sådan set det her der element. Tror vi meget på community, vi tror det her med at det her med at være noget for hinanden i, i, i setup'et. Det betyder noget, at man kan være med til at source sine egne naboer. Det tror jeg altså også, at det er et væsentligt element i det her. Det kommer jo ikke til at være det hele, men hvis man har et populært produkt, så kan det jo godt være en, en, del af løsningen, at man gør det her. Vi tester lige nu en, en app-løsning, som i virkeligheden er sådan en community-app. Den kan jeg se, at den virker en lille bit smule på de her ting. Fordi der bliver skabt et dialogforum på kundernes præmisser. alt. altså i dag så er der jo Facebook-grupper og alt sådan noget, når man bor i det her, så, så, skaber man et eller andet der. Men vi har faktisk sat et, et værktøj her til rådighed for, for, de her kunder på det her specifikke aktiv. Og jeg kan bare se, at der er man noget for hinanden. Den ene dag, der havde været nogle pant forbi for eksempel. Man får talt med hinanden om nogle af de her udfordringer, som, som vi jo via ejendomsadministrator normalt ikke altid ville fange, men man får skabt et eller andet fællesskab omkring det. Der var i øvrigt en larmsag derude. Der var en anden sag, som, jeg, som jeg synes bare sådan, den rørte mig sådan på en eller anden måde, ikke? og, og konkluderer egentlig meget godt, hvad det er, vi skal opnå her. Der var en, en, enlig en mor, der skulle bruge noget sukker til noget julebag på et eller andet tidspunkt, og spurgte i den her gruppe her, om ikke der var nogen, der havde noget brunt sukker, for det var lige det, hun stod og, og, og skulle bruge. Og 15 minutter efter, der havde hun noget stående på døren. Det, der er så fedt ved det her, det er, at man kan være naboer på sin egen præmisser. Det er ikke det der naboskab, du går og banker på dørene og spørger efter brunt sukker. Men der er skabt et community, et forum, hvor det egentlig er okay at række ud og hjælpe hinanden, understøtte hinanden. Men når man skaber det her fællesskab, så er der bare nogle positive effekter. Nogen af de ejendomme, vi driver, det er med fuldstændig genanvendelige materialer, hvor den persongruppe, der har valgt at opdine det her produkt, som måske jo kan være lidt dyre, de har sådan et særligt behov, ikke andre, det kan være lidt mindre enheder, hvor alderssammensætningen så varierer, det måske går lidt mere mod dele og ungdomsboliger og sådan noget. Så alle ejendomme har deres særpræg, som, man skal kæde for. Du skal væk fra den der transaktionsdialog, du skal have en servicedialog, hvor du rent faktisk også som, som, som udlejer her skyder nogle ting ind i, ind i fællesskabet, som, som giver mening. Der var en af ejendommene, der havde en sommerfest, hvor hvor vi så øh, i, stillede op med en beskeden popcornmaskine og, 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 lidt sodavand og, og, og lidt vin øh, til den her sommerfest. Det kan jeg mere medvinde, end, øh, end, når man har været inde og lave en capex, altså en anlægsinvestering på måske en million kroner. Ikke? Det der, det var 2600 kroner eller, eller noget af den dur ikke for, for at understøtte det. Så nogle gange det er der tilbage med at bruge pengene lidt smartere, altså sørge for at understøtte det, som kunderne reelt, øh, reelt gerne vil have, at vi bruger på. Det kan også i andre steder ikke virke. Altså, jeg også, vi har et andet sted, hvor vi har gjort det også, at vi bare siger, der er overhovedet ikke nogen dialog. Altså, der, der er slet ikke nogen, der bruger det. Og der har det sådan givet os stof til eftertanke. Okay, hvad er det, vi skal skyde ind i det her? Vi kan godt understøtte, at der bliver etableret en løbeforening ude på ejendommen, eller skabe noget fællesskab omkring det, at vi mødes ned i gården, og, men vi kan ikke løbe. For, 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 det her. Så der skal, der skal være et behov for det her. Så jeg tror, vi skal finde sådan en eller anden myriade af ting, der kunne være relevante inden i, lad os så kalde det en app for nu. Tilbud, som man ligesom kan vælge op ind på, på, egne præmisser, så på den måde skal fællesskabet, skal fællesskabet opstå. Det tror jeg, det er sådan, vi, vi, vi kommer til at, at, løse det over tid. Men der er jo ikke en fast formel for, hvad der er det rigtige her. Vel? Der er jo ikke de ti bedste tiltag. Nogle af de indsigter, vi har nu, det er, det er for at vende tilbage til lidt mere kedelige emne, det er fix the Basics. Ikke? Altså få styr på dialogerne, få, få, få ordentlige svar tilbage til, øh, til kunderne. Skab den tillid, ikke måske få den tilbage, for den har nok altid været på det her niveau. Men få skabt den her tillid, at, at vi er faktisk for hinanden i det her, øh, i det her fællesskab her. Det er, den, det er den første opgave, vi skal igennem nu her. Ikke? Det er faktisk en af Project Loyalty Living's allerfineste konklusioner, det er, <tryk> øh, jeg tror de kaldte den første fase i deres tilbagemeldinger, Get Acquainted og det tror jeg det er en af læringerne her at man kan ikke starte med at bygge et rumskib og så sige at det skal være alle de her vanvittige ting og det er den her øh, kunderejse vi skal lige lære en anden at kende først så vi skal lige starte småt ikke? vi skal lige øh, prøve at lave nogle tiltag hvor vi egentlig lige finder ud af okay det er den her retning eller det er en anden retning vi skal gå det er de ting vi tester nu her som vores kunder kommer til at mærke det bliver ret spændende